Jeg hedder Pia, og jeg er dresseroperatør her. Og det vil sige, at jeg lægger chokolade på lakridsindlæg, så det bliver til de kugler, vi har, lakridskugler. Det, der er det specielle, det er, at det er sådan et lille firma. Det er sådan, det er hyggeligt, når der ikke er flere. Det er det, der synes er lidt specielt ved det. Og så det er så nyt, som det er. Man kan være med til at følge og udvikle. Det er smadret godt. Min yndlingschokolade, det er denne her. Agerne. Det er sådan en dejlig chokoladekugle her med lakridspulver overtræk og chokoladeovertræk. Det er favoritten. Og så når man har tykket af munden og ting sagt, så har man stadigvæk noget lakrids tilbage og sidder med. Det er dejligt. God kombination.